Sayo. Hej. Hej. Hvad er det, der skal til at ske nu, Frederik? Jamen, for alle mulige andre end os, skal der sige det, at det vil være tid til sådan en statsborgerskabstest. Det er en god start, at man ikke engang kan sige statsborgerskabstest, hvis man... Ja, så er man ikke særlig god til sproget i hvert fald. Nej. Men det er jo heller ikke til, at jeg er. Jeg er jo kun 3/4 dansk. Ja, du er tysker. Ja. Far. Så vil vi lige prøve at tage den gamle, og så se om... fordi der går jo rygter om, at det skulle være alt for svært. Så skal vi se, om vi selv kan... Hvad er straffen, hvis vi ikke kan... Så flytter vi. Så skal vi ikke være her. Nej. Jeg ser heller ikke mig selv som dansk i forvejen. Jeg ser mig som en nordjyd, vil jeg lige sige. Du bor i Aarhus. Ja. Det er så problemet. Ja, okay. Okay, det er derfor, vi har prøvet sådan lidt teknisk her med, at vi nu gerne skulle vise jer vores skærm lige her. Så vi håber, det fungerer. Men lad os prøve at starte testen. Folketingets åbning. Deltager monarken ved Folketingets åbning. Monarken. Hun er dronningen. Det er dronningen. Men monarken er vel også den der store virksomhed, som laver det der mad på sådan motorvejs rastepladser. Monark. Nå, ja. Der kan man jo godt som indvandrer tænke, er det det? Der skal de da ikke være med. Og samtidig så gør det, at nej, ved man, det kan ikke være forkert. Fordi ja, det ved man med sikkerhed. Så hverken dronningen eller monark rastepladsmaden kommer til Folketingets åbning. Enig? Nej. Jo. Monarken deltager selvfølgelig ved Folketingets åbning. Men ikke tank. Ikke tankstations monark, men dronningen kommer. Ja. Okay. En dårlig start. Hvem har forældremyndigheden over et barn, når forældrene er gift med hinanden? Er det moderen og faderen, der har fælles forældremyndighed? Eller er det den forælder, der har den højeste indtægt, der har forældremyndigheden? Eller er det moderen? Det må være den første. Det håber jeg er den første. Hvem har forældremyndigheden over et barn, når forældrene er gift med hinanden? Ja, når de er gift med hinanden, så har de vel en fælles forældremyndighed. Hvem har I dit? Han er jo bare, men du er ikke gift. Hvem har forældremyndigheden? Det har hun. Er det rigtigt? Nej, det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke. Okay. Jeg ved bare, hun har mest, der skulle have sagt herhjemme. Men, jeg siger den første. Ja, det tror jeg også, det er. Det tror jeg også, det er. Sådan Danmark. Oplysningstiden. Hvilken videnskab fik stigende magt i oplysningstiden? Det var vel naturvidenskaben. Hvad er oplysningstiden? Det er en tid, hvor man bliver oplyst. Det var den tid, man blev oplyst. Og det må jo vel handle om, så er det naturvidenskaben, så bliver man oplyst omkring... teknologi. Ja, og teologi, så bliver man oplyst omkring kristendom. Religion. Religion. Æstetik, så bliver man oplyst om, hvad der ser pænt ud. Hvad bliver man oplyst om? Det er ikke æstetik, vi udløber æstetik. Mit svar, da jeg sagde teknologi og naturvidenskab, tror jeg ikke helt rigtigt, men sådan noget. Men jeg tror vigtigt, jeg tror måske lidt, det er teologi. Det tror jeg ikke. Du tror, det er naturvidenskab? Ja. Skal vi så sige æstetik? Jamen, det er naturvidenskab. Det er naturvidenskab. Er du sikker? Gud skal lov. Okay, godt. Det kan godt komme til at tage lang tid, det kan godt være, vi skal dele den op. Ja, jeg tror, vi kommer til at dele den op i ret meget den her. Eller skal vi skynde os lidt? Ja, vi skal være lidt hurtigere. Vi tager lige en sidste, så kan vi tage en pause. Med Jyske Lov gjorde man op med den tidligere tradition for blodhævn, hvor slægter hævnede sig på hinanden. Hvornår stammer loven fra? Det aner jeg simpelthen ikke. Okay. Det gik stærkt. Måske også for stærkt. Jeg anede det ikke. Vi får læst op lidt på den jyske lov, og så vender vi stærkt tilbage med en part 2. Ja, det er fandme dramatisk, det her. Det er spændende, om vi bliver her, eller om vi skal flytte. Så vil vi stadigvæk sende Sayo fra udlandet. Hvor flytter vi hen? Et arabisk land. Hvor kvinder ikke har så meget at skulle have sagt. Nej. Jeg gider ikke kvinder køre bil, for eksempel. Nej.